Pia, og velkommen til den her video, hvor i dag der skal jeg dele med jer mit USA-haul, men med make-up'en. Fordi jeg har købt alt for meget i USA. Alt for meget. Jeg tænkte, jeg ville filme make-up'en, og jeg har ikke købt helt vildt meget. Fordi jeg var sådan lidt, jeg ville hellere have noget tøj, fordi jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg har selvfølgelig købt meget, men jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg vil rigtig gerne fokusere på at finde mig noget lækker tøj det her år. Og jeg vidste, at jeg skulle betale for hele muligheden selv, så jeg var sådan lidt hellere tøj make op det her gang. Men så skal jeg også til USA igen her til oktober, hvor jeg skal til New York, Hawaii og San Francisco. Så der var sådan lidt, der kan jeg købe måske det, hvis jeg har noget, jeg tænker nu her, jeg mangler eller et eller andet, ikke? Og jeg har fået nogle forskellige butikker, og så vil jeg bare se at komme i gang. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan huske priserne på det hele, men jeg skal nok prøve. Nej, jeg kan nok ikke priserne. Okay, jeg har først noget, som har været sådan lidt fra forskellige steder. Og den første her er fra Inglot, og hvis I kender Inglot, så er det et rigtig lækkert mærke, som mest er brugt inden for den rigtige make-up-artist-verden. Det er ikke ligesom et Matas-mærke eller Sephora-mærke, det er sådan meget make-up-artister, der bruger det, fordi de har en masse forskellige farver og alt sådan noget. Og jeg har så købt deres gel eyeliner, som jeg har hørt sindssygt meget om. Men i stedet for at købe den i en sort farve eller en almindelig farve, så har jeg købt den i sølv, og jeg er helt besat af den her. Den er simpelthen så flot, så flot, så flot. Jeg ved ikke, jeg har den på i nogle af mine vlogs, så det vil jeg godt se, hvis I ser mine USA-vlogs. Den er bare helt vildt sådan smooth, og den går bare på i ét stræk, og den er helt vildt pigmenteret, og den er bare sindssygt lækker, så jeg er så glad for den her. Det næste jeg har er en L'Oreal Infallible øjenskygge, som jeg har købt i, Inglot ting købte jeg i Inglot på Times Square i New York. Og den her L'Oreal øjenskygge har jeg købt i en CVS, og den har kostet 8,5 mener jeg. Og det er en presset pigment, så den er sindssygt metallisk og pigmenteret, og jeg er bare helt vild med den. Det er farven Amber Rush, som vi ikke kan købe i Danmark, men hvis I vil høre lidt mere om den, så har jeg den med i min i mine julifavoritter, og den er sindssygt glad. Sindssygt god hedder det. Det næste jeg har købt er en neglelak, og det er fra NARS, og den har jeg købt i TJ Maxx, som er sådan et, hvor du kan få alt muligt på tilbud. De køber sådan kollektioner og sådan noget, der er udgået alt sådan noget her, og så kan du få det sindssygt, sindssygt billigt. Og jeg købte så den her neglelak for $3. Normalt tror jeg, at sådan en her står til, 190 eller sådan noget hjemme i Danmark. Men jeg købte den her for $3, og den er bare en sindssygt flot gul sommerfarve. Og den er i farven 15 Minutes, og det er fra deres Andy Warhol Collection. Og jeg var rigtig glad for den, og så fik jeg den for $3. Altså, hallo. Så var jeg derefter i Duane Reade i New York. Det er sådan en Matas-agtig butik, og der har jeg købt en del forskellige ting. Eller en del. Jeg har for det første købt to læbestifter fra Rimmel, og det er fra deres Moisture Renew linje. Og de var sat ned til $2. Og jeg har ikke rigtig haft nogen fra den her Moisture Renew linje før. Jeg har faktisk ikke engang haft en ren læbestift, tror jeg. Men jeg købte de her to farver i Let's Get Naked, som er den her mega flotte peachy farve. Jeg har den på i dag, og jeg har også snakket om den i mine julefavoritter, og jeg er besat af den her farve. Og så købte jeg den i farven Vintage Pink, som er sådan en, hvad kalder man det? Morvi. Sådan en gammel rosa, lilla, lyserød farve. Jeg har ikke gået med den her så meget, for jeg synes ikke, den ser så flot ud til mit ansigt, hvis det giver mening, som den her gør. Men de er rigtig gode i formuleringen, og jeg er helt vild med dem, og kunne godt tænke mig at prøve nogle flere af dem. Så har jeg købt en Rimmel Stay Matte puder, og man ved, man har ventet længe med at lave et haul, når man faktisk allerede har ramt bunden på det, man skal lave haul med. Men jeg har bare købt den i den transparente farve, og grunden til, at jeg købte den derovre, det var, at jeg kunne egentlig bare købe den i Danmark, fordi den er så billig i Danmark. Men jeg havde ikke taget en puder med, da jeg skulle derhen, så jeg blev nødt til at købe en ny puder. Og så tog jeg bare den der, fordi jeg har kun haft Rimmel Stay Matte i forskellige farver, og aldrig haft den transparente. Så det kunne godt tænke mig at prøve, og den er rigtig god. Så har jeg købt sådan en L'Oreal Dream Bouncy Blush i farven Peach Satin. Og den ser sådan her ud, og det er de der mega underlige nogen, hvor du trykker på dem, og så har de sådan svampeagtig konsistens. Og jeg vil sige, selvom jeg synes, det er en sjov ting at have og sådan noget, så er jeg ikke helt vild med den. Jeg synes, for det første giver den ikke en ordentlig farve, og jeg synes, den er svær at putte på kinderne, den giver sådan lidt, den ligger sådan en klump og sådan noget. Men den er selvfølgelig sjov at have, og den er også meget hyped på YouTube og sådan noget. Men nu har jeg prøvet den, og så kan jeg så sige, at jeg tror ikke, jeg køber flere af dem. Dernæst har jeg købt en NYC Liquid Eyeliner, og det er sådan en liquid eyeliner i sådan en lille børste
form her. Og det er fordi, jeg er en af mine yndlings YouTuber, Crispy, hun bruger den her, og hun siger, den er rigtig god. Så tænkte jeg, jeg kan prøve den, men igen, jeg er ikke helt vild med den. Jeg ved det ikke, jeg er ikke helt vild med bare sådan flydende eyeliner i det hele taget. Jeg er mere til enten gel eller sådan i en tusform. Men den er fin nok, det er slet ikke det. Så har jeg købt en CoverGirl Smoochie, og det er sådan en her læbepromade ting med farve i, så den giver ikke specielt meget farve, som I kan se der, men bare sådan en lille hentefarve, og den er, kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Jeg har ikke brugt den sindssygt meget, men det er jeg sikker på, at jeg vil have mulighed for her, når jeg er kommet hjem. Og så købte jeg en Maybelline The Rocket, fordi den, jeg tog afsted med, var næsten top, så jeg købte en ny, og det er bare verdens bedste, jeg vil skære. Det var sådan set det, jeg købte i CVS, og så har jeg også været i Walmart. Jeg skal også lige sige, at jeg har brugt alle mine egne penge. Jeg har ikke fået noget som helst for hvad angår makeup. Jeg har selvfølgelig fået en lille smule tøj og sådan noget, men ellers har jeg skulle betale det hele selv. Så I skal ikke sådan der, oh my god, de åbner for bare så meget. Og jeg har købt begge ting fra Hard Candy, fordi at jeg rigtig gerne vil prøve noget Hard Candy. Man kan kun få Hard Candy i Walmart, så jeg tvang mine forældre med i Walmart. Men det første, jeg har købt, er bronzeren i Tiki, som faktisk indtaler en highlighter. Og den er fint nok. Jeg vil sige, at den levede ikke rigtig op til mine forventninger. Jeg troede bare, at den ville være revolutionerende og fantastisk, men jeg ved ikke, det er måske ikke lige. Jeg ved det ikke. Den er fint nok, det er slet ikke det, men når man har haft Mary Luminizer, så er der ikke rigtig noget, der slår det. Og så købte jeg desuden Hard Candy's Glow All The Way, infused with 24 karat gold, glamazon, bronze face and body luminizer. Og den har jeg også snakket om, mener jeg, i min julefavoritter. Og jeg er obsessed med den her. Jeg bruger den både til at blande ind min foundation, jeg bruger den på kinderne, jeg bruger den før jeg lægger foundation, og den er bare så god. Og når jeg kommer til USA igen, så vil jeg rigtig gerne prøve den i sådan lidt mere perleform, sådan en lyserød en. Den kunne jeg helt godt tænke mig at prøve. Så har jeg været i Ulta, og der købte jeg nogle foundations. Jeg købte for det første Revlon Color Stay, og det er den, jeg har på lige nu. Og den er så god, så god. Jeg skal helt sikkert have nogle flere af dem, når jeg kommer derover igen. Den er så god. Har fuld dækkeevne, og der står her på, at man kan bruge den i, eller den kan holde op til 24 timer. Jeg ved ikke, jeg kender ikke rigtig nogen, der har prøvet at bruge en foundation i 24 timer. Men den er sindssygt, sindssygt god. Og helt sikkert pengene værd. Den er sådan en af de dyre i de her drugstores. Jeg har allerede glemt at sagt priser her, ikke? Og så købte jeg også Revlon's Nearly Naked, fordi jeg hørte Simone Wolf elsker den, og så tænkte jeg, jeg er også meget af de her sådan lette sådan foundations. Og jeg vil sige, den er også sindssygt god. Jeg synes, den er lidt for lyserød undertonen. Jeg er lidt mere gul i undertonen, men det er fint nok. Det er ikke noget, jeg sådan har noget problem med at arbejde med. Jeg dog ønsker, den havde været lidt mere gul. Hvor blev du af? Så har jeg købt to af NYX's Butter Gloss Lip Glosser. Jeg havde ikke rigtig troet, at jeg ville købe dem, fordi jeg er ikke sådan en rigtig lipgloss menneske. Men nu tænkte jeg, at nu kan jeg prøve dem, og når man endelig skal prøve nogle lipgloss, kan man lige så godt bruge nogle rigtig gode nogen. Så jeg prøvede de her, og jeg har købt den lidt mere ferskenfarvet i Apple Strudel, og en lyserød en i Vanilla Cream Pie. Og de matcher rigtig godt de to læbestifter, jeg har købt. Og ligesom læbestifterne er rigtig vild med en peachy, og ikke så vild med den lidt mere mauve farve, så I don't know, men de er sindssygt gode. Så har jeg købt en til min The Rocket, bare som en backup. Og så var jeg i Target, hvor jeg også fik handlet lidt ind. Jeg har købt en til The Rocket, fordi det er bare verdens bedste mascara. Over i USA koster den, hvad der svarer til 30 kroner, og hjemme i Danmark koster den 110, mener jeg. Så jeg har købt en masse. Så har jeg også købt to Eras Lab pomader, fordi de er også helt vildt billige over i USA. Jeg tror, de stod til 3 dollars, som er, hvad er de? Det er lidt over 15 kroner. Og jeg har købt den i mint, og den i pomegranate raspberry. Desuden har jeg købt nogle Carmex læbepomader, bare den helt originale, men i sådan en lille, du ved, sådan twist op en, fordi at jeg har den der, hvor man sådan presser den ud, og jeg har også den i bøtten, og jeg kan bedre lide læbepomader på den her format, og Carmex er min yndlings læbepomade, så jeg tænkte, jeg ville prøve den her. Dernæst har jeg købt en Maybelline Baby Skin Instant Pore Eraser, som er en primer. Som fungerer lidt ligesom, hvad hedder den, Benefits Professional, jeg også har. Og jeg vil sige, den er ikke lige så god som Professional, men den er helt sikkert deroppe af. Det er en god primer, synes jeg, hvis man skal bruge den til sådan den der, til pore filling. Den er ikke sådan god til holdbarhed, men det hævder den jo heller ikke at ville gøre. Men hvis du kæmper med meget store porer og sådan noget, så vil jeg helt sikkert prøve at tjekke den ud. Den er rigtig god, synes jeg. Så har jeg købt en lille Elf Flawless Concealer Brush, for den gad jeg ikke rigtig godt prøve, bare til at blende min concealer ud under øjnene, og jeg har brugt den en gang eller to, og jeg synes, at den har klaret sig rigtig godt indtil videre, så den er også helt vild med, og Elf er bare mega vildt over i USA. Så har jeg købt en L'Oreal Magique Nude Liquid Powder Foundation, som også er rigtig, rigtig god. Jeg ved ikke, snakker jeg ikke også om den her med min julefavoritter?
Jo, det tror jeg, jeg gjorde. Den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Og hvis vi hører mere om den, så prøv lige at kigge over på min julefavoritter. Den er sådan meget flydende, men har en utrolig god dækkeevne i forhold til, hvad den er. Så jeg er ret så vild med den her. Jeg har også købt en Maybelline Fit Me Concealer, fordi jeg har hørt rigtig, rigtig meget godt om den her. Og tænkte, at den gad jeg rigtig godt prøve. Og den er også super god. Jeg vil ikke give sådan en reviews endnu. Men indtil videre, så er den rigtig god. Og minder rigtig meget om Narciss Radiant Creamy Concealer. Og så den sidste ting fra Target, har jeg købt en L'Oreal Voluminous Mascara. Og jeg elsker den, der hedder Voluminous Carbon Black gang 5. Men jeg har hørt, at den her skulle sådan have mindre klumper eller færre klumper. Og jeg ved, at Jaclyn Hill snakker rigtig meget om den, og Jaclyn Hill er sådan min YouTube-gud derude. Så jeg vil prøve den, og jeg synes, den er god. Jeg vil ikke bruge den alene, men sammen med min The Rocket, så er den sindssygt god, og det er også det, jeg har på i dag. Godt så. Så har jeg nogle ting fra Sephora. Nogle få ting. Jeg har for det første... jeg har for det første min beauty blender, som kommer i sådan en lille form her. Og min er sådan lidt nusset, fordi jeg ikke vasker den i dag. Helt vild med den her. Helt vild med den her. Obsessed. Snakker også om med min julefavoritter. Jeg havde overhovedet ikke forventet, at det er en svamp. Jeg er besat. Jeg skal have 1000 flere, når jeg kommer til USA. Helt sikkert køb den. Den koster... Hvad koster den? $20, hvilket er sådan en rimelig pricey for en svamp, men den er så meget det værd. Så har jeg også købt en Anastasia Beverly Hills. Dip Brow Pomade. Dip Brow Pomade, som er sådan en lille, ligesom en gel eyeliner, bare til din bryn. Og jeg har brugt den her de sidste par dage i min bryn, og jeg har postet nogle selfies og sådan noget på Instagram, hvor der er rigtig mange af jer, der spurgte sådan, om har du lavet noget nyt med din bryn og sådan noget? Og ja, jeg har brugt den her, og den er så god, så god, så god, så god. Jeg er bange for, at jeg kommer til at tage den i en lidt rødlig tone, men jeg synes faktisk, det er fint. Jeg ved ikke, det kan I bedømme. Det er i farven Soft Brown, og jeg er vild med den. Vild med den. Og jeg vil rigtig gerne prøve næste gang deres Brow Wiz, fordi nu har jeg kun prøvet den her. Men jeg er også mest til sådan puder eller sådan noget her. Jeg er ikke så god til de der, hvad hedder det, blyantsnogen. Jeg har også købt en Benefit The Real Push-Up Liner, som er den her nye, fantastiske eyeliner, alle snakker om. Og hvis vi ser rigtig godt review på den, så går og se Candy Johnson. Hendes review på den er rigtig, rigtig godt. Men jeg vil sige, ja, det er ikke fordi jeg er skuffet, jeg har bare forventet noget andet. Den claimer ligesom, at den er totalt mega, mega, mega sort og sådan lash hugging og mega nem at påføre og sådan noget, ikke? Og jeg synes, for det første synes jeg, at den er lidt tør i formularen. Jeg ved ikke rigtig, om det er mig. Jeg synes, den er lidt smule tør, og så synes jeg ikke rigtig, at den er kulsort. Men det går være, jeg skal bare lige, tror jeg, arbejde lidt mere med den. Men jeg skal nok prøve at fortælle jer, hvad jeg synes om den senere. Jeg har arbejdet en lille smule mere med den, og kender den så lidt bedre. Jeg har også købt en Stila in the Light palette, som jeg også har snakket om i min julefavoritter. Holy moly. Jeg har elsket meget den her juli måned. Men det er den her lille palette her, som har en rigtig flot brun eyeliner, og jeg er vild med den her palette. Kan anbefale den 1000 millioner gange. Det er lige før, jeg vil sige, at den er bedre end Naked paletterne, men det er nok sådan forskelligt fra person til person. Og det sidste, jeg har købt, er nogle MAC goodies, og der var jeg både i selve MAC-butikken, og så var jeg sådan i et MAC outlet, hvor de havde sådan nogle ting fra limited editions og sådan noget, som så er kommet tilbage. Men det første, jeg købte, var fordi jeg havde nogle tomme øjenskygge-tingelinger og nogle øjenbryns-tingelinger og alt muligt. Så jeg lavede det, der hedder Back to MAC, hvor du går ind med 6 tomme ting, og så kan du få enten en læbestift eller en øjenskygge. Og jeg valgte så en øjenskygge i farven Soft Brown, som vi ikke kan få i Danmark, og jeg tror, jeg skal have depottet den. Men det er en helt mat farve, som du kan bruge som en transition farve. Og igen er det, hvad det hedder, Jaclyn Hill, der har anbefalet den. Og jeg elsker den indtil videre, er obsessed. Så har jeg købt 3 blushes, og det virker lidt hæftigt. 3 blushes her. Men den ene er Peaches, som alle snakker om, alle elsker, alle har. Og den er også rigtig, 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 rigtig god. Men det jeg faktisk glæder mig mest til at vise jer, det er nogle jeg fik ind i den der MAC outlet fra udgået kollektioner. Og den første jeg har fået er Honey Jasmine, som jeg mener er fra den der All About Orange kollektion. Og jeg har hørt at det er den, hvad det hedder den, den blush Kim Kardashian bruger. Har hørt, men jeg ved det ikke rigtigt. Og I kan se, den er meget, meget ens med Peaches. Den er måske lidt lysere, hvor Peaches er lidt mere lyserød. Jeg ved det ikke rigtigt. Men de er rigtig, rigtig, rigtig ens. Og jeg har været vild med begge to, faktisk. Og så har jeg købt noget andet, som er lidt af et sats. Men det er den, der hedder Full of Joy. Og jeg kan ikke huske, hvilken kollektion den er fra. Sorry. Men den er...
lilla. Jeg tror ikke, den viser på skærmen, hvor lilla den faktisk er i virkeligheden. Jeg har lidt swatch af den her. Nej, jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Men den er lilla, og den er faktisk rigtig flot. Den giver sådan en naturlig fluff og sådan noget. Men igen, jeg har ikke brugt den så lang tid, så jeg skal nok fortælle jer, når jeg har brugt den en lille smule længere. Jeg har købt en MAC palette, og de er latterligt billige over i USA. Jeg tror, den hjemme i Danmark har givet 230 for, og jeg gav $10 for den over i USA. Det er bare sådan nogle øjeblikke, hvor man føler sig lidt røvrendt af Danmark, ikke? Men den har lige stadig sit plastik på, men jeg har købt en 15 øjenskygge palette, og så har købt en øjenskygge indtil videre. Jeg skal lige fylde den op, men jeg har jo en hel en af dem, der er fuldt op med skrivebord, og så har jeg igen nogle af de her halløjsager, som jeg skal have de pottet ned i. Men jeg har købt farven Klop, som er en flot, grønlig, blålig. Den er næsten ligesom med min pigment i Blue Brown by en øjenskygge, og jeg har faktisk også på lige nu. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har jo den her i forvejen, og det er bare en klassiker. Jeg elsker MAC paletter. Jeg synes, de er sådan rigtig rene. Og det næste, jeg har købt, er deres Face & Body Foundation i den store, og jeg har købt den i farven C2. Og jeg bed faktisk om den lille, og så fik hende der dame puttet den store ned i. Men det er fint nok. Jeg elsker den her foundation, og jeg lød tør min anden, så nu har jeg købt en ny. Og så har jeg købt en MAC Pro Longwear Concealer, fordi jeg har faktisk tre af dem lige nu. Men jeg har to i NV20 og en i NV25. Og så har jeg så købt en i NC15, fordi jeg tænker, jeg bruger dem der NV under mine øjne, fordi at de udjævner sådan det blålige rigtig, rigtig godt. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve en i NC, fordi at på, sådan jeg kan bruge på resten af mit hud, når jeg har bumser og sådan noget. Og det er jo bare Pro Longwear, den er rigtig, rigtig god. Jeg synes ikke, alle er totalt mega vilde med den, og jeg ved ikke rigtigt, om jeg er helt enig i den der total craze omkring den. Den er selvfølgelig god, men det er ikke gud inden for concealers. Nej. Og det sidste, jeg har købt, er to pigmenter, og jeg elsker, elsker, elsker MAC pigmenter. Og den ene, det er i farven Melon, som jeg helt sikkert skal lave et look med, fordi jeg er obsessed med den her farve. Men det er sådan en lyserød, orange, guld-agtig. Super, super flot farve. Og så har jeg købt den fra deres Hey Sailor-kollektion, som kom ud for, hvad var det, halvanden, to år siden eller sådan noget. Som jeg desværre ikke nåede at få noget af. Men nu har jeg så købt den her, og den er i farven Naval Blue. Og er en sindssygt flot, glimrende blå øjenskygge, som jeg er obsessed med. Okay, kan vi altså lige tælle, hvor mange gange jeg ser obsessed i den her video? Men det var sådan set det. Det var det makeup, jeg har købt på den her tur. Nogle af jer vil synes, det er mega meget, andre vil synes, det er sådan mega lidt i forhold til, hvor mange penge jeg normalt bruger på makeup. Men jeg har også købt, hvad har jeg ellers købt? Jeg har købt noget med hjem til Louise fra Lou Living. Ud at tjekke hendes kanal ud, hun er fantastisk dejlig. Og så har jeg købt noget med hjem til nogle veninder og sådan noget. Og jeg har selvfølgelig også en masse lækre produkter med i en giveaway. Men dem får I selvfølgelig ikke lov at se, for det skal jeg jo ikke. Jeg skal ikke ødelægge spændingen. Men det var sådan set det. Jeg håber rigtig meget, at I nåede den her video. Og så må I bare have det mega monster godt. Og så ses vi i næste video. Hej hej!